Den 9. til den 10. november er der årsmøde for de studerendes netværk. Det jeg glæder mig mest til, det er at møde en masse studerende, som brænder for det samme som mig og er mindst lige så engageret som mig for det at være ergoterapeut. Hey Sissel, glæder du dig ikke også til årsmødet i november? Jo, jeg glæder mig mega meget til at høre nogle oplæg fra fagfolk om handel og ergoterapi. Og så glæder jeg mig selvfølgelig også til de sjove aktiviteter. Men jeg har faktisk undervisning her om 5 minutter, så kan vi ikke snakkes ved på et andet tidspunkt? Nå, men i hvert fald bliver årsmødet socialt, fagligt og fyldt med aktiviteter. Kom med!